stakkels havl med at nyde den landindflytterfest, som vi holder for ham. Hvad siger du? Er du klar til at vise noget lanatisk stolthed? Jeg er ret sikker på, at jeg viser nok allerede. Et stearinlys. Du ved godt, mit slot er lavet af pap og plastik. Hey, kom nu, fætter! Vi tænkte, vi ville velsigne din landindflytterfest med en gave og et par ordentlige skiver skønhed. Klar til foto! Stop lige. Jeg forestiller mig, at jeg skulle servere mad til den her fest. Også det der gave derovre. Okay, og det er det eneste, vi har tænkt os at gøre. Ja, bortset fra måske lige at gå en tur. Hvad så den, jeg lige lavede der? Men vi kan ikke gå en tur. Vi skal ned efter jorden. Nå, hvor sjov er du, Lille. Okay, der er fri bane. Okay,